Velkommen til Idas drukspil. Reglerne er simple. Hvis du har befundet dig i et af spillets scenarier, drikker du. Når du hører denne lyd, skal fingeren på næsen. Den sidste i selskabet, som putter fingeren på næsen, skal drikke 2 tårer. Er I klar? Alle dem, der kender Ida, drikker 1 tår. Alle dem, der har set Ida fuld, drikker 1 tår. Hvis alle har set Ida fuld, skal Ida drikke 2 tår. Alle dem, der har delt en øl med Ida, drikker 1 tår. Kvindeskyld! Hvis der kun er kvinder til stede, skal Ida drikke 3 tår. Alle, der har taget snus med Ida, skal drikke 1 tår. Alle, der har set Ida skæv, skal tage 2 tår. Hvis mere end halvdelen af selskabet har set Ida skæv, skal hun tage 3 tår. Alle, der skylder Ida penge, drikker 3 tår. Hvis Ida skylder nogle penge, skal hun bunde. Alle, der har set Ida uden trøje på, skal drikke 2 tår. Alle, der har kysset med Ida, må uddele 2 tår. Alle, der har set Ida knække sig, må uddele 3 tår. Alle, der holder noget hemmeligt fra Ida, drikker 1 tår. Hvis Ida holder en hemmelighed fra en fra selskabet, skal hun drikke 2 tår. Alle dem, der ved noget gossip, som Ida ikke ved, skal drikke 1 tår. Alle dem, der ved noget gossip om Ida, skal drikke 2 tår. Hvis Ida ikke kender alt det sige, skal hun drikke 3 tår. Alle dem, der synes Ida ser fucking lækker ud i aften, drikker 1 tår. Alle dem, der godt kunne Ida lige nu, drikker 1 tår. Alle dem, der har haft et crush på Ida, drikker 1 tår. Hvis Ida har haft et crush på nogen i selskabet, skal hun drikke 2 tår.
flaske. Alle, der har ventet på Ida, efter hun kom for sent til en aftale, skal drikke 2 tårer. Hvis nogen fra selskabet er kommet for sent til en aftale med Ida, må hun uddele 3 tårer. Flaske. Alle, der kan danse bedre end Ida, drikker 1 tår. Alle, der ser op til Ida, drikker 1 tår. Alle, der ser ned på Ida, drikker 1 tår. Hvis nogen ser ned på Ida, skal Ida bunde. Alle, der hader Ida, skal bunde og derefter gå. Alle, der har kokblokket Ida, skal drikke 4 tårer. Hvis Ida har kokblokket nogen fra selskabet, skal hun drikke 4 tårer. Alle, der er yngre end Ida, må uddele 3 tårer. Alle, der synes, at Ida ligner en trampetøs, skal drikke 2 tårer. Hvis nogen synes, at Ida ligner en trampetøs, skal hun drikke 3 tårer. Alle, der har været op og skændes med Ida, skal drikke 2 tårer. Hvis Ida har været op og skændes med nogen i selskabet, skal hun drikke 3 tårer. Alle, der har stjålet noget af Idas tøj, skal drikke 2 tårer. Alle, der synes Ida er et rodehoved, drikker 1 tår. Alle, der synes Ida er dårlig til at lave mad, drikker 1 tår. Alle, der har en bundslat, bunder! Alle, der tror, de kan vinde over Ida i en slåskamp, drikker 2 tårer. Hvis nogen tror, de kan vinde over Ida i en slåskamp, skal Ida drikke 3 tårer. Alle, der tror, de kunne score Ida, hvis de prøvede, drikker 2 tårer. Hvis Ida har afvist nogen fra selskabet, skal hun drikke 3 tårer. Alle, der har reddet Ida fra en social akavet situation, skal drikke 2 tårer.
skørt! Tak fordi I spiller med. Ida er dronningen. God jul og godt flov.